Hej alle sammen, og velkommen til Solar Paradise. Solar Paradise er en af vores største ungdomshoteller her nede i Sunny Beach. Som I kan se oppe i baggrunden her, så har vi en rigtig stor lækker pool. Men der er ikke bare én pool her på Solar Paradise, der er nemlig selv to poolsområder. Og det er altså her, vi hygger med vores gæster hele dagen, spiller noget bold i poolen, drikker nogle drinks og snakker og lader op til aftenens events. Her på Solar Paradise Hotel er der en masse lækre og store flotte lyse værelser, hvor der maksimalt plads til tre personer. Tilhørende de her værelser er der en stor flot altan, hvor de fleste af dem vender ud til poolområdet. Men det er altså på de her altaner, vi sidder og hygger lidt, inden vi rykker ned i poolbaren. Her på Solar Paradise har I altså mulighed for at tilkøbe all inclusive. Det betyder, at I både får morgen, middag og aftensmad, og det foregår ind i en stor flotte restaurant. Udover det, så har vi en stor lækker poolbar, hvor det er mulighed at få slukket tørsten i drikkelse af din tumme. Solar Paradise Hotel har altså alt, hvad hjertet begær for din perfekte ungdomsrejse. Vi glæder os til at se jer her i Sunny Beach til en helt vanvittig uge.